Hej, jeg hedder Nina, og jeg er 32 år, og jeg er holdinstruktør her i Smart Fitness. Jeg underviser i dans og i yoga, men jeg underviser pt. Mest på søndagsturnus og på events. Og ellers så er jeg at finde herude i centret, hvor jeg er styrketræner. Jeg har lige startet her efter nytår et program med Uday, vores personlige træner, hvor jeg har skulle tabe en del kilo efter mine 3 børn er kommet til verden, og så også skulle blive stærkere. Og en af de øvelser, som jeg arbejder lidt på, mest fordi jeg synes, det kunne være sjovt, det er handstands push-ups, altså hvor man står på hænder og går op og ned. Og den vil jeg prøve at vise jer herovre ved søjlen. Yes. Ned. Op igen. Ned. Op igen. Og som I kan se, så har jeg valgt at beskytte mit hoved en lille smule, indtil jeg sådan er rigtig stærk før. Men målet er selvfølgelig at kunne komme helt ned og helt op. Men det her, og det er mig. Så kom og sig hej.